West Marine. Førende leverandør af kvalitetsprodukter, reservedele og serviceløsninger til blandt andre den maritime sektor og gas- og vindmølleindustrien. Oplever du, at ventetiden på reservedele er ulidelig lang og dyr, når pakninger går i stykker og din produktion eller pipeline står helt stille? Med den nyeste teknologi inden for skæreindustrien kan Europack levere pakninger i næsten alle slags materialer, størrelser og former fra dag til dag. Grunden til, at vi bruger Europack, det er jo på grund af deres know-how, både inden for pakning og O-ring, og så deres hurtige levering. Og mange gange så er der jo ikke nogen fabrikker i Danmark, der producerer pakninger. Så hvis man skal bestille noget, så er der lang leveringstid. Ja, faktisk fra time til time, og dine custom kundekrav kan blive en realitet uden dyre forsinkelser. Ved at uploade CAD-filer med jeres tekniske tegninger direkte til skæremaskinen, kan vores kompetente teknikere fremstille nye pakninger efter de ønskede specifikationer og i de rette materialer, og sende dem omgående, så du kan modtage pakningerne samme dag, som de er bestilt. Det betyder, at det er slut med at lade produktionen og maskineriet stå stille længere end højst nødvendigt, og der kan spares mange penge, da produktionstiden for os, og dermed også ventetiden for dig, er blevet mærkbart minimeret. Vores nye skæremaskine sikrer lynhurtig levering til on- og offshore-industrien, uden at det kan mærkes på kvaliteten. For hos Europack har vi mere end 40 års erfaring, og dermed et stort know-how inden for fremstilling af kvalitetspakninger i næsten alle størrelser, former og materialer. Det er nemmere, hurtigere og mere fleksibelt, og vi kan levere, når det haster nu og her. Jamen, fordelen med at have Europack lige her ved siden af, men man kan selvfølgelig også gøre det på længere afstand, ikke? Også det er, at man kan selv sidde og lave tegningerne på 3D eller AutoCAD, hvis man har det, og sende det til ham. Så laver de der pakningen, og hvis man er på Nordsøen, så kan de få den fløjen derud. Men lige for os, der kan vi bare køre hen og hente den. Og han leverer fra dag til dag, eller fra time til time. Så det er en kæmpe fordel for os, så produktionen ikke står stille. En af de gode oplevelser, vi har haft med Europack, det er, at vi har haft en egen leverandør, som faktisk har leveret vores pakninger herned til. Og de kunne faktisk ikke rigtig løse opgaven, og det var på vores kedler, hvor pakningen blev ved med at blive utæt. Og der kontaktede vi så Kurt, og Kurt han løste det inden for meget kort tid. Og så var det kun en tredjedel af prisen. Så det var bare super godt.